Microsoft Dynamics NAV 2013 R2 indeholder et ganske udmærket CRM-system. Det vil jeg give en kort præsentation af. Lige nu står jeg på forsiden i Rollecenteret, hvis du klikker ind under afdelinger nede i venstre hjørne. Så under salg og marketing, der finder du marketingsmodulet. Det består af flere forskellige områder. Du har dine kontakter, der både kan være personer eller personer, der er tilknyttet til virksomheder. Så har du dine kampagner, målgrupper, og du registrerer dine leads, og du har nogle opgaver, der skal udføres. Så kan du selvfølgelig trække en masse rapporter, oversigter og lave noget forskellig opsætning. Jeg vil lige prøve at give her et eksempel. Jeg har oprettet en kampagne. Lad os sige, at vi er et arkitektfirma eller entreprenør, og vi vil gerne ombygge nogle hoteller, og vi laver en kampagne for det. Så har jeg her oprettet en kampagne, givet den et navn. Jeg har valgt en statuskode, hvor langt vi er i forløbet, indtil videre den her er planlagt. Jeg har lavet en startdato, angivet en sælger, der er ansvarlig for den her kampagne, og en afdelingskode, at det er salg. Så kan jeg sætte noget mere opsætning med salgspriser og linjerabat, om de skal være aktiveret eller deaktiveret, hvis man har den her kampagnekode. Og man kan lave en masse andre ting. Går vi lige et step tilbage. Jeg har også oprettet nogle målgrupper. Vi skal gerne kunne spore, om denne her kampagne, vi sætter i søen, har nogen effekt. Vi har planlagt, at vi skal på en messe i Bellacenteret, så det er registreret herinde som målgruppe. Vi skal lave noget telefonsalg, eller canvasalg via telefon, og vi skal lave noget online markedsføring. Så jeg har oprettet de her målgrupper, der alle sammen henviser til kampagnen ombygning, vi har oprettet. Lad os så sige, at vi har sat denne her kampagne i søen, og vi er gået i gang, og vi har nu været på messe ude i Bellacenteret, og jeg har snakket med nogle interessante firmaer, og nu er jeg kommet hjem, og jeg skal have registreret alle de her leads. Så klikker jeg ind på leads, og så klikker jeg på opret lead. Så her kan jeg lave en lille beskrivelse. Jeg angiver en dato, og hvor høj prioritet den har. Og den her, det er lige det snakke med, var meget interesseret, så den er høj. Så nu skal jeg tilknytte den virksomhed, den person, jeg har talt med til det her lead. Så hvis jeg klikker her, så får jeg listen af de kontakter, der allerede er oprettet. Nu er det her et helt nyt emne, det er ikke oprettet nu, så jeg klikker på ny. Nummer, der kan jeg selv skrive virksomhedens telefonnummer, eller jeg kan taste enter, så bliver det automatisk tildelt. Under type, der kan jeg vælge, om det er en virksomhed, eller det er en person. Hvis det var en person, så kunne jeg efterfølgende tilknytte den her person til en virksomhed. Men nu i det her tilfælde, så er det en virksomhed, vi vil oprette. Så angiver jeg også lige, at det er John, der er sælger på den. Nu når man har et CRM-system, så skal man gerne have så meget information ind om sine kunder som overhovedet muligt, for man får fuld udbytte af det. Det nytter ikke noget, man har en medarbejder, der sidder med en masse information om de forskellige kunder. Hvis den medarbejder en dag stopper, så går det hele tabt. Så vi skal gerne have registreret så meget som muligt. Herunder navigere, der har jeg det, der hedder profiler. Det er noget, man selv kan sætte op. Så her der angiver lige lidt om, hvor mange ansatte det er, og hvad det er for en type virksomhed, de har. Så kan man se, at henvurderne ligner, de er registreret på kunden. Jeg kunne udfylde mere med kommunikation og andre ting. Men nu er den oprettet. Vi klikker OK. Det var hotelgruppen, vi oprettede før, så den vælger vi her. Så skal vi lige tilknytte en sælger til leadet. Og salgsproceskoden, det her, det er en førstegangskunde, men jeg tror, det kan blive en stor kunde. Kampagne. Det var vores ombygning, vi havde oprettet. Den vælger vi der. Målgruppen. Det var ude for Bellacenteret på vores messe. Vi er i den første fase. Og det kan blive en ganske fin ordre det her. Nu har vi fået oprettet vores lead her. Kan vi klikke ind på den?
Det vi har mulighed for nu, det er at tilknytte opgaver. Vi ved, at vi skal have lavet et tilbud til kunden, der skal undersøges nogle ting, og vi skal have præsenteret det, og vi skal have holdt et møde. Så jeg kan tildele en aktivitet. Der er tilbud. Og det skal vi bare i gang med næste uge. Det er til hotelgruppen, og det er John, der er sælger. Teamet, det er salgsafdelingen. Mødearrangør, det bliver Mette, der klarer den. Så klikker vi på næste. Nu bliver de her opgaver automatisk oprettet. Nu fik jeg klikket to gange, nu står det her dobbelt, men princippet er det samme. Der skal den 20. laves et udkast til tilbud. Så skal vi have indhentet godkendelse af tilbud, og vi skal have præsenteret tilbud. Så nu ligger alle de her opgaver inde på det lead, jeg har oprettet. Så hvis vi klikker ind under opgaver, og vi vælger, at kampagnefilteret det er ombygning, klikker på Vis Matrix, så får vi en liste over de opgaver, der hører til den her kampagne. Der kan man for eksempel se herude den 20. Der har Morten en opgave. Der er to ting på hans liste. Det her det vedrører hotelgruppen. Han skal lave et udkast til tilbud. På den her måde der har man hele tiden det fulde overblik over de opgaver, der skal laves. Der er ikke noget, der bliver glemt, så længe man har registreret det. Og så kan man efterfølgende trække sådan en rapport på kampagnen. Hvor man kan vælge her, at kampagnenummeret, det vi ser for, det er vores ombygning. Kan vi sige vis. Og så får man her en rapport over den enkelte kampagne. Beskrivelsen, startdatoen, sælgerkoden, hvor mange leads den har genereret og hvad den anslåede værdi er. Jeg har altid en fuld oversigt over alle de leads, man har arbejdet med. Så du klikker ind på lead-oversigt, der får man her en liste af samtlige leads, der er oprettet. Man kan se, hvilken kampagne er tilknyttet, hvem er sælgeren, hvornår det er oprettet, og hvad er den anslåede værdi. Så herinde, der har man altid et godt overblik over, hvad man har i pipelinen. Det her, det var en meget kort gennemgang af SEM-modulet i NAV 2013 R2. Det kan rigtig, rigtig mange ting, og det er et vanvittigt godt værktøj til at effektivisere alle processer og opgavestyring og den information, du har om kunderne, at få det ned i navn og få det delt ud blandt alle medarbejdere, så informationen er tilgængelig, og der ikke er noget, der går tabt.